Jon, allerførst så vil jeg sige tusind tak, fordi at jeg måtte lige fange dig nu her. Du er en travl mand, og jeg har haft dig i tankerne igennem et par år, hvor jeg lærte dig at kende på svømmelandsholdet, hvor jeg var som fysioterapeut, og det jeg godt kunne lide ved dig, det var din måde at gå forrest, og egentlig ikke gøre særlig meget halt. Og så har jeg sådan gået og tænkt lidt på, du må have gjort dig nogle erfaringer, og det er derfor, vi skal mødes i dag til det her. Så allerførst velkommen, Jon. Tak for det. Jon, formålet med det her, eller det jeg er rigtig nysgerrig på i dag, det er egentlig, om man kan tydeliggøre, hvad en atlet som dig, topatlet som dig, har lært undervejs i din svømmekarriere, og kan man overføre det til et studie eller et arbejde? Og så samtidig så er jeg også rigtig nysgerrig på, hvad for nogle metoder eller værktøjer har du måske lært af, måske også igennem fejl, det er jo også noget af det, som jeg vil komme lidt ind på i dag. Kan man overføre det, de der værktøjer? Så det er noget at ramme for i dag, og jeg har lavet 4 hjørner, som vi skal omkring. Men allerførst, Jon, så kunne jeg godt lige tænke mig at fortælle, hvad har din karriere været på svømmelandsholdet? Jamen, min karriere som svømmer, den har været en del år. Mange år, så har jeg ind over seniorlandsholdet i knap 6 år. Været til adskillige verdensmesterskaber, europamesterskaber og de olympiske lege. Så man kan vel godt sige, at jeg har været med til det meste. Ja. Også, ja. Er det det samme som både opture og nedture? Hvad mener du? Jamen altså sportslige opture og sportslige nedture, hvor du har trænet rigtig meget og måske ikke fået det ud af det, du godt kunne tænke dig. Ja, dem har jeg haft mange af undervejs. Ja. Dem har jeg haft rigtig mange af. Jeg tror, det er meget naturligt over lang tid, at men der er ikke nogen, at man ikke oplever en lineær progressionskurve i ens kompetencer eller evner. Eller, det eksisterer ikke. Det er i hvert fald noget, som jeg har lært den tid, at performance fluktuerer gerne med opadgående trend helst, men det er ikke noget, der udvikler sig lineært. Man vil tage nogle tests en gang imellem, både mentalt og fysisk, hvor man vil have det hårdt, og så vil det typisk kommer det igen senere på det andet tidspunkt. Ja. Det jeg lagde mærke til som fysioterapeut på landsholdet, det var, at I svømmer havde jo et ekstremt stramt program, når vi for eksempel var på træningslejre, men alligevel så skulle der også laves lektier. Hvad er det for et studie, du har haft, jo? Jamen, jeg har selvfølgelig været i gymnasiet, da jeg var yngre, og så svømmede jeg et år, og så startede jeg med at læse, da jeg var 22 på CBS, hvor jeg læste erhvervsøkonomi. Og det gjorde jeg de første 2 år, samtidig med at jeg svømmede faktisk. Så det var lidt af en balancekunst at skulle balancere både en uddannelse, jeg gerne ville gøre godt, og min svømning også, som tog rigtig meget tid. Så det har været noget balanceagtigt på at skulle performe i 2 sfærer, som begge kræver sit, hvis man godt vil lave det rigtig godt. Ja, fordi du har jo valgt også en idrætsgren, som timemæssigt virkelig suger meget, både i antallet af timer, men også dage om ugen. Og så valgte du så også lige CBS oveni. Ja, det gør men altså det er også, hvad kan man sige, hvis man kigger sådan på, hvorfor det, eller hvad der egentlig er interessant ved det, det er nok mere sådan, hvad kan man sige, det der, som jeg i hvert fald har lært af den udfordring, det er med det med at skulle allokere ressourcer, være dygtig til ligesom at placere mine prioriteringer rigtigt. Så når man har en træningsdag med op til 6-7 timers træning om dagen, og også skal have tid til at restituere og sove og spise og lave lektier og gå i skole, så den der strukturering af det, af dagligdagen, den bliver super afgørende. Ja. Altså det er sådan, og mange af de der ting kommer jeg lige tilbage til, Jon, fordi det vil jeg gå lidt efter, fordi der har du altså noget erfaring, vi andre måske vil gerne kigge dig lidt over skulderen der. I dag, Jon, hvad bruger du så din tid på? Jamen, i dag der er jeg startet at læse som kandidat på CBS nu, og så arbejder jeg ved siden af studiet, har jeg arbejdet efter at stoppe med at svømme, har jeg været tid med svømmetræner, og så har jeg også arbejdet tidligere i investment banking og med køb og salg af virksomheder. Og så har jeg job nu i Mærsk som intern konsulent, managementkonsulent. Det er altså de overlov for PC, hvor jeg er inde ved McKinsey & Company, også som managementkonsulent som intern. Og så vender jeg forhåbentlig tilbage til Mærsk om et par uger.
Okay. Jeg er færdig med Kinsey. Så du er jo egentlig det, man godt kunne kalde en driftig ung mand, Jon, uden at charme alt for meget. det kan jo måske godt, vil jeg sige. Ja. Okay. Jon, jeg synes, vi skal prøve at trække dine erfaringer og tanker ned over de her 4 hjørnesten nu. Det første, jeg synes, vi skal prøve at springe ud i, det er et ord, som i hvert fald for mig ligger meget på sinde, både i mit arbejde med studerende, men også når jeg har trænet, triatleter eller maratonløbere, eller rådgivet mennesker, der godt kunne tænke sig at starte en virksomhed. Og det er simpelthen ordet passion, som jeg synes, måske den her krisetid, eller den tid, vi er i lige nu, er simpelthen alt afgørende for, at man orker, og gider at blive ved. Ikke? Man kalder det også sit why, altså dit why. Hvad er det, der driver dig? Kan du ikke fortælle lidt om dit why, eller din passion, for at bruge så mange timer som svømmer i så mange år? Hvad var det? Som svømmer, der har det været... Det er noget, der har udviklet sig over tid. For da jeg var yngre, så er det sådan, altså, det var jo sjovt og hyggeligt, og det var ligesom noget i starten, som man bare sådan, det var man god til, og så træner man noget mere sådan noget. Men jeg tror sådan, når jeg blev mere sådan voksen, og jeg begyndte at komme ind til kernen af, hvorfor jeg egentlig lavede det, og sådan virkelig blev bevidst om det, så handlede det faktisk for mig om, at at lave noget, jeg var god til. 2, at arbejde med mig selv, udvikle mig selv, være det så meget konkret, blive bedre til det, jeg lavede. 3, også arbejde sammen med mennesker, som også ville det, de lavede. Altså, og så ligesom også, der 4 også være del af det fællesskab der. Og ligesom være med i et fællesskab, og der er ekstremt stor pres mod at forbedre sig, mod at udvikle sig, mod et eller andet mål. Altså det bliver, hvad kan man sige, bare alene det at være til et miljø, kan på en eller anden måde give en form for formål med det, man laver. Ja. Altså sådan, man bliver draget ind i det, man vil godt gøre det godt, og man... Det er også, jeg kunne dybest set bare godt lide processen med at arbejde med mig selv, forbedre nogle ting, og så incrementalt kan man sige, implementere de her ting, kan man ligesom... Jeg tror nødvendigvis ikke, det er svømning som sådan i sig selv, der var det interessante for mig. Altså jeg elsker at svømme, og jeg elsker vandet, men det kunne nok højst sandsynligt være ligesom, det kunne være hvilken en anden sport, hvor man ligesom på samme måde arbejder med at forbedre sig selv hele tiden. Altså jeg tror ikke sådan noget fodbold eller håndbold, det er ikke sådan, jeg mener, men cykling eller løb, eller et eller andet, hvor man ligesom er sig selv, og man ligesom kan arbejde med ens udgangspunkt, ligesom arbejde sig hen mod noget, man har sat sig for. For mig var det mere processen, end det egentlig var slutmålet, der var spændende. Okay, og det er lidt interessant, ikke? Fordi mange af os jagter jo et mål, og så glemmer fuldstændig processen, måske både glæden i processen, også erfaringen i processen, men også det at blive nødt til at nyde en proces, eller i hvert fald acceptere en proces, hvis der er meget lang tid til vi kommer i mål, ikke? Ja, den er super central, altså specielt også med at arbejde med langsigtede mål, det er den der synes jeg der selvfølgelig skal man have et mål, og det var da ikke kun processen, der motiverede mig, jeg havde også store drømme om, jeg gerne ville opnå noget sådan konkret til stævner og tider og sådan noget, men det var mere den der, altså de mål var ikke noget værd for mig, hvis det var jeg ikke havde en god hverdag, og jeg synes det var fedt at arbejde mig mod målene. Det skulle være sådan, at selvom jeg ikke nåede mine mål, så skulle det være det værd. Ja. For mig, sådan havde jeg det lidt. Er det så derfor, du også siger i starten, at du arbejder med dig selv? Fordi det var det, jeg så måske lagde mærke til, når jeg kiggede på dig på en træningslejr eller til et svømmestævne, at din analytiske evne omkring din præstation, var du meget optaget omkring. Er det rigtigt observeret? Det er meget korrekt observeret. Okay. Altså personlighed er analytisk. Altså, jeg var god til at bryde problemer ned og ligesom gøre ting actionable. Okay, det her skal der ændres, hvis det skal kunne lade sig gøre og sådan ting. Og det er en kæmpe force. Altså det er den der min evne til at se, faktisk analysere mig selv ned og ligesom se mig selv i en eller anden måde. Hvad skal der til for at jeg bliver anderledes? Hvad skal der til for at jeg forandrer mig til det jeg gerne vil have? Ja. Jo, noget af det du siger der til sidst omkring det der med at arbejde med sig selv, der lyder det også som om der er meget ejerskab i det du har gjort, eller den måde du også er på, ikke? Jo, der er rigtig meget ejerskab i det, fordi det for mig var det der med, at jeg ligesom, det er mig, der skal performe, det er mig, der skal nå noget. Det er min ting, og der er ikke, det er sådan set mig, der står og falder med, når man skal stå dernede og performe selv. Altså der er ikke andre til at hjælpe en, og der er det bare vigtigt, hvis man skal have en proces, der ligesom leder en op til det, man skal performe til,
så er det bare vigtigt, at man ejer hvert step af den, at man har ejerskabet personligt for, at det er mit projekt. Ja. Det er mine ting, jeg har lavet det her på vejen. Og det er også noget, der jeg tror på, det afhænger også af, hvilken personlighedstype man er, hvordan man er. Men jeg tror også på, at det skaber en større selvtillid, en større selvtilfredshed med det, man laver. Det på nogle punkter kan det også være enormt hårdt at gøre det. Der er ikke kun fordele ved at gøre sådan der, fordi man kan ikke frelægge sig ansvar, når man gør det. Når det går galt, så ved man, at det er en selv. Det gør også, at man kommer til at bruge meget mental energi på, at det er de rigtige beslutninger, jeg træffer undervejs. Så man kan jo sige, at det er jo en kompetence, du har, at du både er analytisk, og du tager ejerskab, og du er villig til at ofre, og du er passioneret, men det er jo samtidig også nogle kompetencer, tænker jeg, som skal styres, hvis man skal prøve at være balanceret, eller i hvert fald ikke øve rovdrift på sig selv, ikke? Ja, det er meget vigtigt, at de er balanceret. Det havde jeg også udfordringer med i perioder, at hvis man er meget analytisk, man tænker meget over, hvad man gør, man tænker meget over, hvad skal der til, så kommer man sgu til at tænke for meget nogle gange. Og specielt der er visse faser af en proces mod et eller andet, hvor det ikke handler så meget om at tænke, der handler det sådan om at eksekvere de her steps, man ligesom har identificeret, der er nødvendige at gøre, for at man kan rykke sig et givet sted hen. Og hvis man ikke er i stand til nogle gange at lægge den der tankeproces væk, så bliver der altså en hemsko omkring. Nogle gange skal man bare eksekvere, og så skal man ikke tænke over det. Der er visse faser, hvor selvfølgelig skal man altid, ting skal altid skulle revideres, nogle ting skal evalueres, det skal finjusteres. Men man skal ikke sidde og tage sådan nogle grundlæggende, strategiske beslutninger undervejs, for ofte i hvert fald. Nej, og så må der vel også... og så må der jo også være, hver ting til sin tid. Altså man kan gøre det til træning. Det er også det, jeg vil hen til, at der er... Og så til konkurrence, der må man ligesom tro på noget af det, du har arbejdet med det. Altså nu må det briste eller bære, ikke? Jo, bestemt. Jon, hvis vi kigger på det at være studerende, eller hvis man har et arbejde, tænker du så, at passion er vigtig? Eller er det ligegyldigt? Altså hvor jeg tænker, der er jo meget mere hverdag og proces, end der er mål og sejre og fest. Ja, det er der altid. Det er ligegyldigt, hvad man laver. Så er der altid mere hverdag i processen. Der er altså de der øjeblikke, hvor man virkelig skal performe. Altså nu i sport, så er det meget simpelt. Eller en eksamen eller sådan noget. Det er sådan meget... Det er sat på en bestemt dato på et givet tidspunkt. Det er jo ikke på ens arbejde, for eksempel. Så det er en anden måde at performe på. Men der stiller det så ikke krav til netop ordet passion? Jo, altså det kræver, at man til daglig engagerer sig til det, man laver. Men igen, jeg mener også sagtens, man kan da sagtens have, at passion behøver man kun, hvis man vil performe på et højt niveau. Okay. Altså meget sådan, det kommer an på, hvad ambitionsniveau man har. Ja. Men det er da meget større passion på det, man laver, fordi ellers er det røvsygt at lave det. Ja. Er det også fordi ordet passion kan komme til at lyde sådan meget søgen den ultimative lykke? Fordi det er egentlig ikke det, der ligger i det for mig, men egentlig mere, at man kan mærke, at det her, det betyder altså noget for mig. Ja, det vil jeg hellere sige sådan noget, end jeg vil sige. Passion, det er sådan et mærkeligt ord for mig, men jeg vil hellere den der med, at det skal betyde noget af det, man laver, fordi det skal man være bevidst om, når man laver en eller anden given ting, fordi så vil man ligesom kunne allokere den energi og de ressourcer personligt til det, som der er nødvendigt for, at det kan lykkes på det givende ambitionsniveau, man har, og på det givende, den givende indsats, man er villig til at lave. Ja. Fordi der er 2 dimensioner af, sådan performance, både sportsligt og erhvervsmæssigt. Det er jo ikke, altså man kan sige, hvor meget output kan jeg få på en given indsats. Ellers så kan man sætte sig et mål om, at jeg skal bare have så meget output som overhovedet muligt, ligegyldigt hvad det kræver at gøre det. Ellers kan man sige, jeg skal have givet output så lidt som muligt. Ja, så på den måde, der bliver der jo også forskellige målsætninger. Ja, det er nemlig, men det er det. Altså, hvordan man tænker omkring performance afhænger af den måde, man har sat sig, hvor hårdt man er villig til at arbejde. Det mindset, man har, ikke? Jo. Tror du, man kan lære at opbygge passion? Eller det at brænde for noget? Eller er det noget, man skal være født med? Er du født med en særlig brænder, som nogle af os måske ikke har? Eller er det noget, der kan komme? Det er jo noget, der selvfølgelig har nogen lige mere disponeret mod det andre i deres personlighed. Men jeg tror på, at det er mere det er ikke noget, man bare får. Det er noget, man skal tilegne sig. Det er en eller anden... Det kræver træning og arbejde dedikeret mod noget, og arbejde fokuseret på noget. Det er ikke noget, man bare lige kan sætte sig for at gøre. Det er simpelthen, man skal lære det hen ad vejen, tror jeg. Og i det, der ligger der også et ord som vilje eller tro,
som måske Ja, også kan styrke. ja, og der skal noget vilje, der skal noget styrke, der skal noget vedholdenhed. Vedholdenhed synes jeg er et meget godt ord på det, at man ligesom, man bliver ligesom ved, men hvis man skal have det, så skal man også vide, hvorfor man gør det. Ja. Er det noget, man kan fremelske, også tænker jeg, altså sådan rent kulturelt, i en klub, eller hvad hedder det, på et studie? Men jeg tror, at den nemmeste måde, og den mest, hvad kan man sige, succesfulde måde at gøre det på, det er ikke altid at prøve at forandre det miljø, man er i. Det er simpelthen at vælge det miljø, hvor de har det, man gerne vil have. Ja, okay, ja. Så altså det er ikke altid, man har den mulighed, men det er jo for eksempel nødvendigt, hvis man gerne vil udvikle kompetencer hvis man gerne vil udvikle kompetencer på meget højt niveau, så skal man placere sig et sted, hvor de andre typisk har det, så er miljøet allerede. Altså hvis man godt vil være virkelig dygtig til basketball, ikke? Altså, så skal man nok flytte sted hen, hvor der er mange andre gode til at spille basketball, hvor miljøet allerede er opbygget. Ja. Det gør det i hvert fald meget nemmere for en selv, at man ikke selv skal være skal være den, der forandrer kulturen. Så jeg tror, hvis man er sammen arbejdsmæssigt og skolemæssigt, altså, den nemmeste måde for en at gøre det der, det er simpelthen at vælge nogle samarbejdspartnere, der vil det samme som en, i stedet for at prøve at udvikle samarbejdspartnere, der vil det samme som en. Så altså prøve både at arbejde sig selv op, og så lige hive nogen med undervejs. Ja, ikke? Altså, det bliver det er super afgørende, den der med, at man har nogle sparringspartnere, man har de mennesker, man går sammen med, ved det samme som en selv. Det gør det bare så meget nemmere for en selv, når man har de der superdage, og dem er der mange af tit, ikke? Ja. Hvis man laver et eller andet meget dedikeret, at man sørger for at være med nogle mennesker, der ved det samme som en. Ja. Ja. Fordi så, det går meget med gnidningsfrit, man får meget bedre sparring, man skal ikke høre på brok for folk, der ikke vil arbejde så meget, eller altså folk vil det samme, de tænker på det samme, de værdsætter de samme ting i livet, de har måske mange af de samme værdier, så ofte. Og det gør det bare nemmere for en selv, for det forstærker også ens egen måde at gøre det på, man bliver mere bevidst om, hvad det er, man laver, altså ganske enkelt. Ja. Jeg synes, vi skal prøve at dreje over mod den anden sten, som også kan ligge i det, og det at nå et mål, det at brænde for noget, eller det at trives med det, man nu gør, og det er ordet motivation. Og jeg tænker, undervejs i alt det her gode, du har nået, der må du altså også have mistet modet nogle gange undervejs. Altså, kan du give nogle eksempler på, hvornår du har mistet modet? Ja, jeg har gjort det adskillige gange. Ja. Er det typisk lige efter et resultat, hvor du ikke har fået det, du selv synes, du har puttet i det, eller kan det også være en detalje, som bare ikke lykkes, hvor du... For mig har det sjældent været en detalje, der ikke lykkes. Det har ikke været en enkelte ting, der har givet udslag på, om jeg har været demotiveret eller ej. Så det er mere sådan en... Det er noget, de gange, hvor jeg har havnet i en situation, hvor det har været det, så det har været over noget tid, hvor jeg har været utilfreds med nogle ting, for eksempel det miljø, jeg trænede i, eller en træner, eller dem, jeg lavede nogle opgaver sammen med, eller sådan noget, der kunne tage motivationen. Men ikke fordi jeg skyder skylden på andre, for det er det overhovedet ikke, men bare sådan, at det fungerede bare ikke i en periode, og så har man sådan, okay, så kan det sgu også være sådan lidt lige meget-agtigt. Ja. Eller sådan, ikke fordi jeg nogensinde har taget mig, hvor jeg bare stoppede, og så har ikke lavet noget, stoppet med svømme for eksempel i en måned, eller sådan noget. Det er aldrig sket, men mere den der, at får man ikke lagt en ordentlig mental energi i det, og sådan, at det er sådan en ond spiral, ikke? Det afføder bare noget andet. Så lige pludselig på en eller anden måde, så er der bare et eller andet, der typisk har taget ved mig, og ligesom, okay, det her, nu er jeg sgu røget langt nok ned på en eller anden måde, sådan mentalt, eller et eller andet, og så ligesom, okay, hvad skal der til for, at jeg kommer ud af det her? Ja. Så er det meget actionable, altså. Ja. Så har jeg sat med, okay, jeg skal det der, okay, det skal jeg ikke få træning så godt en periode, eller så det på, eller hvad ved jeg er ikke blevet stærk. Så sådan, okay, hvad er det, der skal ske, så meget konkret, gjort det ekstremt actionable for ligesom, når jeg har fundet motivationen, hvordan kommer jeg op igen? Er det så det samme som, hvis jeg nu spørger dig om, hvordan genvinder du din motivation? Er det det der med at brække det fra hinanden, og så sige, hvorhen kan jeg så skrue og dreje lidt på knapperne? Nej, ikke med motivationen. Det er jo mere sådan en planlægningsting, den der. Men mere sådan motivationen, det kan være et eller andet sådan... Jeg kan huske, på et tidspunkt, så havde jeg sat, da jeg var yngre, så var jeg lige blevet seniorsvømmer, eller sidste år som juniorsvømmer, så var jeg sådan 18 eller sådan noget. Så jeg satte nogle danske juniorrekorder, det var skide godt, og det var virkelig, virkelig godt. Og så på en eller anden måde, så bliver jeg sådan mættet af sådan, okay, det var gået virkelig godt, og der blev lidt for mange ryg, der rykkede klart meget på en til skuldre og folk, og altså... Jeg selv blev lidt glad for mig selv, ikke? Lidt for selvtilfreds og sådan nogle ting, ikke? Og så lige pludselig så ryger det nedad, så får man ikke trænet 100%, man kan køre i 98% hele tiden, og så
ja, så ryger man lidt ud af den, og mister drivet, mister lidt, okay, hvor er jeg på vej hen af, eller, og det på et eller andet tidligt tidspunkt, så tror jeg bare, der er et eller andet, der er trigget i mig, ligesom, okay, hvorfor går jeg og gør det her sådan lidt sløvt, ikke? Altså, nu må jeg kraftedeme enten lige steppe op med det, eller så må jeg simpelthen altså vælge det fra. Altså, det er simpelthen kommet ned til det nogle gange. Er det samme, at du så lige vender lidt tilbage til, altså dit why, altså hvorfor er det, jeg gør det her? Ja, altså nogle gange så havner man i en situation, hvor man ligesom er nødt til at reset, okay, hvorfor er det, jeg gør det her? Og så på en eller anden måde, det er ikke noget, man lige kan sætte sig ned i en time og snakke om, og så finder man ud af det. Det er sådan en eller anden proces, hvor man går med det, når tid man er udspørgsmål ting, og så ligesom, okay, så må man ligesom, på et eller andet tidspunkt, så bliver man sådan klar til ligesom at tage en beslutning. Ja. Og selvfølgelig jo før man ligesom, sådan en proces kan man jo godt pushe lidt, eller man kan være bedre til at styre den nogle gange, når man har prøvet det nogle gange, hvordan det sker. Men man skal dybest set gøre sig selv mentalt klar til, at okay, tager jeg fandme en beslutning om, hvad jeg gør. Og så på en eller anden måde, så er det ligesom kommet frem. Det er ikke noget, der sker en dag, eller det tager måske et par uger, så lige pludselig, så er det sådan, så arbejder man så langsomt op, og så stiger motivationen, begynder at gøre tingene lidt bedre. Så det afføder mere motivation, og sådan det der. Det er meget, det er ikke sådan konkrete begivenheder, der gør det, tror jeg. Ja. Og det er jeg også glad for at høre, som du jo også har prøvet, det er jo, at det kan godt tage lidt tid. Altså, det er ikke noget, der sker lige, okay, nu rydder jeg lige kalenderen i aften, og så må jeg lige gå i tænkeboks. Altså der kan godt gå uger, siger du også, ikke? Ja. Altså, det er sådan, den proces der, hvor man sådan, hvor ting måske er kørt lidt dårligt i en periode, så det der med, så begynder man sådan at komme til en relation, okay, det kan jo ikke blive ved, man. Nu er jeg nødt til ligesom, hvad skal der ske? Er der nogle ting, jeg skal forandre i min hverdag? Er der nogle ting, jeg skal forandre i den, jeg træner sammen med min træner? Den måde, jeg gør tingene på. Ja. Og ligesom sådan, okay, der skal ske et eller andet, og så bliver man bevidst om, at der er noget, der er nødt til at forandres. Og så ligesom, okay, så tager man fat på den ene, så finder okay, det kunne jeg finde ud af at gøre, så er det lidt bedre. Så får man sådan lidt, så bygger man det op langsomt. Ja. Det er ikke noget, der sker sådan, det er ikke noget, man bare kan lave hovedet på. Det skal komme indenfra, og man bygger det op. Ja. Noget, Jon, jeg har glædet mig lidt til at høre, om du gjorde, fordi det, der er min erfaring i arbejdet med mennesker, det er, at vi meget, meget sjældent fejrer ting. Når jeg siger til folk, hvordan fejrer du dig selv nogle gange, enten i hverdagen, eller hvis du har lavet noget, du er rigtig stolt af, og så kigger de sådan lidt på mig og siger, fejrer mig selv. Ej, det gør jeg altså ikke, siger de så. Og hvis jeg anskuer det sådan lidt biologisk, så har vi jo sådan et belønningscenter i hjernen, at når vi har fejret os selv og været stolte, så får vi jo en masse dopamin, og det vil sige velvære og ro, og vi bliver glade. Hvor jeg tænker, altså det er da underligt, at vi ikke udnytter den knap noget mere. Er det noget, du har brugt sådan helt bevidst, det at fejre ting? Jeg tror, vi har det modsatte. Ja, hvordan det? Det tror jeg ikke, jeg var god nok til nogle gange. Men altså selvfølgelig alle de store sejre, man har undervejs. Selvfølgelig alle de der, hvor man vinder et eller andet stort, eller man når et eller andet mål, overgår sine egne forventninger. Så selvfølgelig de bliver fejret, og man anerkender sig selv, og man er utrolig glad for dem. Men jeg tror, nogle gange tror jeg godt, at jeg kunne være bedre til min hverdag, og det var kræfterne godt, det der. Sådan mere de små ting. Ja. Altså, det er jo egentlig de små ting, som leder op til den store performance, og ligesom værdsætte dem, og ligesom anerkende, det er de små sejre, dem tror jeg godt, jeg kunne være bedre til. Det er jeg også bare være bedre til i dag. Ja. Men jeg sådan, jeg analyserer alting meget, måske for meget, så bliver jeg hele tiden bevidst om, hvad kan der være bedre. Ja, og det er også, lige for et billede af, det er jo også, at hvis man gør det meget, så er man jo også hele tiden på vej. Altså du er hele tiden på vej fremad. Hvor det at fejre noget, eller lige at være stolt, det er måske også lige at stoppe op og få noget refleksion, eller bare lige nyde øjeblikket lidt, ikke? Ja, det er det måske også, men alligevel er det ikke, så er det ikke noget, der stopper en for en fremad. Det der sådan er lidt min fare, når jeg ser på sådan noget med sådan at fejre selv lidt for meget, det er den der sådan for meget selvtilfredshed, ganske enkelt. Okay, ja. Selvfølgelig skal man anerkende, hvad man laver, og man skal være bevidst om, det her det er et stort skridt på vejen til et eller andet større, eller sige, man har en eller anden vision, om man godt vil være et eller andet om 5 år, eller 10 år, eller sådan noget. Skal man anerkende de der steps, som jo er lige så stor en sejr faktisk. Ja. Hvis man har en eller anden proces over 5 år, eller man træner sit OL over 4 år,
så det første år, hvor man har lavet nogle delmål frem mod OL, det er fandme også stort nå det første år. Det er fandme næsten så stor sejr, som man nåede det sidste år, fordi altså, man kan ikke performe på det niveau, som man skal have om 4 år, eller sådan, jeg vil sige, det var i det er 16, ikke? Altså, så kan man ikke have det niveau i 13. Nej, overhovedet altså, ikke. Og det, så man skal også, man skal realisere, man skal forstå, hvor man er henne i processen, og så ligesom fejre det på en eller anden måde, og sige, okay, det fandme godt, nu er noget af det her del af vejen. Nu mangler jeg det her. Og så også forstå, at vejen hen til et stort mål, jamen der bliver du altså nødt til at tage det første skridt, selvom det lyder lidt klichéagtigt, ikke? Men jeg møder bare nogen, som godt kunne tænke sig at flyve derhen, eller drømme derhen, eller... Ja, det er rigtigt. Det er det der sådan lidt, det kommer ikke til at ske, men det er lidt det der er forskellen, ser, når, ligesom, når folk har den der måde, at man bliver også selv fanget nogle gange, det er den der ligesom, det er forskellen på at have lyst til at gøre en eller anden ting, og til at ville at gøre det. Ja. Der er to ting, altså på, hvis man virkelig, der er nogle folk, der vinder, og så er folk, der har lyst til at gøre noget. Ja. Altså, de to ting, folk, der er mange mennesker, jeg tror ikke, der er bevidst om forskellen, men evnen til det, man virkelig vilje det er egentlig også det der med at tage et eller andet, tage et mål, og så bryde det ned. Altså, hvis man har en eller anden stor drøm, eller man godt vil et eller andet, så er det vigtigt det der med at bryde det ned i håndgribelige bidder, og koncentrere sig om den håndgribelige bid ad gangen. Fordi, altså man behøver ikke gøre det helt på en gang, fordi man ved jo godt, når man har taget den her bid, så ved man godt, hvad der skal ske i bid nummer 2. Og sådan noget. Altså det behøver man ikke tænke over. Hvis man har lavet sådan en ordentlig plan, og man har et bevidst om, hvad det kræver at komme hen til målet, så det der med at dele det ned i nogle håndgribelige enheder, som man kan håndtere, og som man forstår, og som man kan lave en konkret målsætning for. Og så, så fokuserer man på den, så ved man jo, hvad der skal ske bagefter. Give det udfald af den første. Og det er sådan noget, som tager lang tid at træne, så de kan tænke sådan. Altså, det er det, jeg kalder arbejdskrav. Altså arbejdskrav til at kunne nå målet. Altså, og det er jo også det, du siger, hvor vi så brækker det ned, og vi finder ud af, hvad skal der egentlig til for det, ikke? Og så laver vi en plan. Det møder jeg ikke hverken i erhvervsliv eller blandt studerende, særlig mange sådan enkelte individer, der egentlig tænker, gud ja, det kunne man jo egentlig også gøre ved stort set alt, hvis det var det, man ville, ikke? Fordi det er jo der, langt de fleste, de forbliver på drømmeniveau, frem for at sige, at jeg vil det, og dermed også så tage den der ægte beslutning, der ligger i en handling, ikke? Altså, at i enhver beslutning, hvis den skal være ordentlig, jamen så skal den følges op af en handling. Det skal den. Det er noget, der kræver træning, og noget, der kræver øvelse i sådan at prøve at gøre det der. Det lykkes heller ikke altid for mig selv at gøre det, men altså den der, altså det er meget fint at have en eller anden drøm, eller man godt vil gøre en eller anden ting, eller det der med, du siger, at folk, det ikke lykkes dem at starte den der handling, eller det de har lyst til at gøre. Men det er fordi, det er sådan en stor, uhåndgribelig ting, som man ikke rigtig kan sådan, det er jo ikke til at føle på. Nej. Altså det er sådan en, det er jo bare sådan en overvældende ting, hvis man, okay, hvordan fanden kommer jeg derhen, eller hvordan får det til at ske? Altså det er simpelthen at få det ned, meget simpelt, for at bryde tingene ned i nogle større enheder, bryde de enheder ned yderligere, og så kan man sætte sig ned og sige, okay, hvis jeg skal lykkes med det her, så er jeg nødt til at gøre de her meget konkrete ting. Og det leder egentlig rigtig fint hen til den tredje sten, nu Jon, som jeg har valgt at kalde værktøjer og også metoder. Fordi for at nå et mål, eller for at nå det, som du har gjort, altså det var svært at bare få en lille tid i din kalender nu her, ikke? Så må det også kræve nogle særlige prioriteringer. Kan du ikke fortælle lidt om dine tanker omkring prioriteringer? Fordi vi lever jo i et ekstremt komplekst verden, hvor der er så mange muligheder. Hvordan kan det mudre til for at bibeholde retningen? Prioriteringer er, altså hvis man har mange bolde i luften, og man har begrænsede ressourcer i form af tid, så tror jeg det er vigtigt sådan, jeg tænker, at jeg prøver at tænke i det sådan i, at jeg tager nogle makrobeslutninger omkring min hverdag, eller mit job, eller mit studie, eller måske bare mit liv. Jeg har for eksempel en makrobeslutning i min hverdag, der hedder, at jeg skal løbe 3 gange, eller lave konditræning 3 gange om ugen, og skal styrketræne 2 gange om ugen. Ja. Og det er ikke ting, det er ligesom, det er en makrobeslutning for mig, det er noget, der skal ske. Det er ikke noget, der er til diskussion. Og jeg synes, der kommer et eller andet pres på, at det skal ske, eller ikke, det kommer bare til at ske. Altså.
Jon, sådan en som mig, som arbejder lidt med det bløde også inden for psykologien, tænker jeg jo, er du så halv robot, eller er det simpelthen udslag af alle de her års træninger, hvor hvis du skulle lade være med at tage til svømning hver gang det havde regnet, så er du aldrig nogensinde kommet så langt? Ja, det var det ikke kommet, nej. Fordi altså, jeg dengang første gang jeg svømmede, så tog jeg bare en beslutning i mit liv om, at jeg står op hver morgen mandag til lørdag klokken 5 for at tage til morgentræning. Der var ikke noget valg om, at jeg ikke kunne gøre det. Nej. Okay, så altså, det var ikke sådan, at jeg skulle tage et aktivt valg for at tage til morgentræning. Nej. For den beslutning havde jeg taget inden jeg startede. Altså ligesom når jeg startede en sæson, eller jeg satte mig målet, så var det ligesom, okay, jeg ved, hvis det her ikke sker, så når jeg ikke mit mål. Nej. Eller sandsynligheden for, at jeg når det bliver i hvert fald mindre. Og det er sådan meget de der makrobeslutninger. Hvad er det ligesom? Det gør det også meget nemmere i ens hverdag, fordi så bliver det ikke lige pludselig et valg, jeg skal tage. Betyder det så, at du ikke har nogen plan B, fordi at cyklen kan jo punktere, eller arbejdet kan trække ud, og så kan man tænke, jeg kan altså ikke også nå at løbe den tur der. Tillader du ikke en plan B så? Eller løber du bare? Nej, det kommer bare til at ske. Jeg kan nævne i går meget konkret eksempel. Ja. Jeg tror, jeg er hjemme på arbejde 11:15. Det var ikke om formiddagen, kan jeg fornemme. Nej, det var ikke om formiddagen. Og så løber jeg fra halv 12 til klokken 12. Okay. Og så for at jeg kan nå i fitness i dag, fordi jeg skal nå et interview her med dig, så var jeg i fitnesscenteret i morges, inden jeg tog på arbejde. Okay, det er flot. Men det igen, det er bare sådan, at det er ikke et valg, jeg tager, om jeg skal ud og løbe eller ej. Det er bare noget, jeg skal, fordi hvis jeg ikke gør det, så ved jeg, det fylder, jeg kan godt klare 2 uden jeg træner noget. Det er fint, det er godt klar over. Altså, det er ikke noget problem. Nej. Sker der ikke noget ved det, ikke fordi jeg træningsnarkoman. Jeg ved bare, at det er ikke en holdbar situation for mig på lang sigt. Men det betyder noget for mig at være i god form. Ja, det betyder noget for at det må være en værdi for dig. Jamen, det er værdi. Det er en ting, jeg har besluttet, der skal være i mit liv. Det er, at jeg er sund og rask, og jeg har god fysisk form. Det betyder noget for mig. Det er en del af min identitet, som jeg dyrker sport, siden jeg var en lille lort rigtig meget. Og det, jeg kan godt lide at dyrke sport, og det betyder noget. Og hvis jeg ikke kan få rum til det, så er det bare ikke værd for mig at lave noget af det andet. Jon, hvis man har sådan nogle makromål, som du har, og der var jo en del af dem, så må der også være den del af, at man skal kunne tåle at have noget afsavn. Altså, kræver det ikke også, at man kan have afsavn? Altså, du har vel ikke været til så mange fester som dine gymnasiekammerater, eller på, CBS, tænker jeg, altså. Nej, ikke den tid jeg svømmede, altså overhovedet ikke. Altså, jeg tror, jeg var til min første gymnasiefest, udover introfesten i 3.G eller sådan noget. Okay. Hvilket er lidt trist, men det synes jeg jo virkelig ikke, dengang jeg lavede det, vel. Nej. Altså, nej. Så selvfølgelig har man nogle afsavner, man kan ikke gøre alting. Altså, det er bare sådan en... Hvis man prøver at gøre alting, så får man ikke rigtig gjort noget. Altså, selvfølgelig, det er jo det noget værst ud at sige, fordi alle folk er forskellige, de har alle sammen forskellige prioriteter, de vil alle sammen gerne opnå noget forskelligt, men for mig betyder det bare, at jeg kan fordybe mig i de ting, jeg laver, og at det betyder noget for mig at være dygtig. Det betyder noget for mig at... Jeg kan bare lige udvikle mig selv, arbejde med mig selv og blive bedre. Ja. Det jeg laver. Altså, så er lidt nørdigt, så jeg kan godt lige arbejde meget med en eller anden ting. Jo, noget af det, som jeg godt kunne tænke mig at lige, også lige tale lidt om, det er omkring fokusering og fordybelse. Måske lidt fordi jeg er optaget af lyd og støj og lys i forhold til, hvordan det påvirker os og fysiske rammer. Altså, hvad for nogle rammer skal du være i for at kunne fordybe dig? Har du lagt mærke til det? Jeg tror, jeg skal være i nogle rammer, hvor jeg... Altså personligt godt lide at ro, når jeg så skal fordybe mig i en eller anden given ting, men det, der skal til for at jeg kan fordybe mig og lukke mig ind i mig selv for at gøre en eller anden given ting, det kræver sådan set bare, at jeg bare lukker mig ind i mig selv. Altså, jeg prøver at mærke til stedet, hvor jeg er henne. Ja, kan du prøve at uddybe det? Altså, hvad betyder det? Jeg lærte noget meget af dig engang, da jeg var til EM i Eindhoven. Det var, at jeg skulle prøve, og det har jeg faktisk holdt ved siden. Okay. Det var, at du sagde, da jeg fik massage engang, at jeg skulle... Jeg havde lidt svært ved nogle gange med det der med sådan at koncentrere mig, men sådan bare slappe af. Så det var faktisk, når jeg stillede mig op på startskærmen, så bare mærke underlaget. Det kan jeg godt huske, Jon. Ja. Mærke underlaget, og så bare være til stede, og så bare mærke på, hvor jeg er. Altså sådan rent faktisk bruge sanserne. Ja. Og ikke sådan, at bare være til stede, ikke noget med at tænke så meget egentlig, men mere sådan,
er til stede, mærke underlaget, mærke hvor man er, og så være der lige præcis i det nude der. Ja. Og det vil jo være over i den boldgade, jeg vil kalde nærvær. Altså være lige præcis lige nu og her, hvor altså ligesom dig og mig, vi er lige nu og her, ikke? Og hvad hedder det er det, jeg fokuserer på. Og hvor jeg tænker, der hvor du står på startskammel, er jo måske det, der skal til for, at du kan samle alle dine ressourcer, når starten så går, ikke? Ja, det der med, også specielt i situationer, hvor man har trænet inden. Selvfølgelig, der er forskel på at skulle lave en given ting, som man har trænet til i lang tid, og som ved, det kan replikeres fuldstændig. Altså svømme 400 meter crawl, den er 400 meter hver gang. Der skal bruge armene en arm ad gangen på sådan en crawl, ikke? Ja. Så det er fuldstændig replikativt. Men specielt sådan en situation, hvor man skal replikere en eller anden given ting, som er meget trænbar, så den der nærhed og den der evnen til at være lige præcis nu er afgørende, fordi man ved godt, hvad der skal ske taget efter det, eller man ved godt, hvad der sker, når der er 5 meter hen til væg, så skal man til at vende, eller hvis man løber, eller man ved præcis, hvad der skal ske, så man, specielt en situation, som er meget trænbar, så ved kroppen godt, hvad der skal ske, hvis man har lavet sin træning ordentligt. Så det handler sådan set bare om at gøre den bevægelse, der er i nuet, eller gøre den givende ting, som ligger der lige nu, ikke den, der ligger om 1 sekund, eller det er ligegyldigt, fordi det vil ske, når man har lavet den første, det skal man bare tro på. Ja. Der får jeg lige lyst til at så putte et andet værktøj ind, og det stod der faktisk ikke, men det er så super, super interessant, det dukker op nu, ikke? Altså det er det, jeg kalder, modeltræning, som du beskriver, altså det med at træne så tæt på virkeligheden, eller så konkurrencen, eller også eksamen som muligt, ikke? Hvor du har gjort det rigtig meget til svømning. Har du så også gjort det til dine eksamener? Altså har du prøvet at iscenesætte det, du skulle op og præstere? Ja, altså det har jeg tit gjort. Men ikke som sådan, ikke noget jeg tænker over, om man gør det. Nogen vil nok mene bælter. Det er bare sådan, at nu tager jeg de her eksamenssæt, det tager 4 timer at løse, og så laver jeg dem. Ja. Og så prøver jeg at lave nogle stykker, langt nogle bidder. Jeg laver måske ikke 4 timer på en gang, men så nogle af de gamle, så laver dem. Dele dem ned og ligesom prøve at lave dem på, den er normeret til 25% eller sådan noget, ikke? Eller så tage et helt sæt og sige, okay, når jeg har været igennem det, hvad kan jeg nå på 4 timer? Godt at det er sådan. Har du også gjort det inden for mundtlig eksamen så? Ikke så meget, altså nu er jeg sådan okay til at snakke, og jeg kan godt tale mod de fleste ting. Men jeg har for eksempel gjort det, da jeg skulle... Det er et meget konkret eksempel, det var, nu har jeg så det internship med McKinsey som konsulent i øjeblikket, og der skal man lave en ret omfangsrig interviewproces for at komme igennem det. Og det er sådan noget case interview-agtigt, og det er måske lidt til at gå til eksamen. Og det følger også sådan en, hvad kan man sige, bestemt struktur at lave et jobinterview på, altså hvad man skal løse et forretningsproblem grundlæggende, eller et organisationsproblem, eller et markedsproblem, eller sådan noget. Og der er selvfølgelig nogle, så kan man ligesom bruge nogle redskaber til det, men det har jeg sådan trænet lidt til at gøre det, fordi det er sådan meget bestemt format. Okay. Og ligesom så fik jeg nogen til at hjælpe mig lidt med, ikke fordi jeg gjorde det meget, men nogle gange lavede det, hvor jeg ligesom prøvede at sætte mig op i en situation, hvor der mindede lidt om det, fordi den situation er en måde, man tænker på i sådan en situation, er ikke normal. Altså det er ikke sådan, man skal tænke meget struktureret, man skal ligesom have et bestemt mindset. Ja. Og en ting er at sidde og tænke den givende ting, en anden ting er at sætte sig over for en i en pressesituation, hvor man virkelig gerne vil performe, og så få det til at ske. Ja. Fordi når man bliver presset, og når man bliver nervøs, så går man lige, så bliver man lidt mere reaktiv, ikke? Altså man kan ikke på samme måde være on top of things, så man bliver sådan lidt mere, måske lidt mere låst, hvis man ikke er trænet i det, fordi når man bliver presset, så går man bare tilbage på det, man kender, ikke? Jo. Så det trænede lidt, altså måden at tænke på i sådan nogle interviewsituationer, og på måden at fremlægge forretningsidéer i sådan en diskussion, og det trænede lidt. Ja. Jon, den sidste og fjerde sten, som ligesom skal være fundamentet, hvis vi skal bygge et godt hus, være den bedste version af sig selv, det er faktisk det at være den bedste version af sig selv. Igennem alle de her år med eliteidræt og ellers, hvad du ellers har beskæftiget dig med, hvad har du fået af indsigt i dig selv i forhold til det at være den bedste version af dig selv? Jeg tror, jeg har fundet ud af, jeg har fundet ud af nogle af mine styrker, og også nogle af mine svagheder, som jeg er blevet meget bevidst om, som jeg har lært sådan her vejen. Altså den der med, jeg er super god til at være dedikeret til at lave et land over lang tid.
Altså virkelig lang tid og hårdt. Ja. Det er en styrke, som jeg har, som jeg ved, at ikke ret mange andre mennesker, der har. Ja. Har den der, jeg kan bare gøre det, og så ser man for at gøre det. Det kan godt være sådan robotagtigt i nogle sammenhænge. Mm. Det er en utrolig stor styrke at have den der. Det er lidt grænser til perfektionisme i nogle sammenhænge, men det er også det er en super stor, stærk styrke i nogle ting, hvis man kan lære at kontrollere det. Ja. Det har også en downside på det nogle gange. Det kan man godt blive lidt for ensporet og sådan ting. Det er noget, jeg tror, jeg lærte ham til efter at stoppe med at svømme, at den der med, at der også var nogle ting, der er sådan meget centralt, hvad der er vigtigt for mig. Og det er sådan noget med, at okay, jeg vil godt være dygtig til det, jeg laver. Det er ikke noget, jeg bare så siger. Vel? Altså, det er sgu noget, jeg også lever. Ikke? Altså, jeg arbejder dødhårdt for det. Ja. Men jeg skal også have balancen til at holde mig i form. Det er vigtigt for mig. Så er det også fundet ud af nogle ting, som specielt fordi, da jeg svømmede, så havde man meget begrænset ressourcer på tid. Udover at svømme, og sove og spise og lave skole. Ja. Så jeg kom meget ind til benet af, hvad er det for nogle venskaber, jeg gerne vil have. Hvad for nogle mennesker er det, jeg gerne vil omgås. Og det blev, fordi jeg blev bare tvunget til at vælge ting fra, eller mennesker fra. Ja. Så på en måde bliver jeg sådan ret bevidst om, hvad er det for nogle mennesker, jeg godt kan lide at omgås. Og jeg ikke bare ser nogle mennesker, fordi okay, man har nogle venner og vennekredsen, og nej, så jeg har sådan valgt meget bevidst. Ja. Jeg skulle skære en masse fra på et tidspunkt. Hvad er det egentlig for nogle ting, der er vigtigt der? Hvad for nogle, men det har du også været lidt inde på, altså hvad for nogle elementer er vigtige for at være den bedste version af sig selv? Altså der hører jeg i hvert fald noget omkring værdier, altså det at være først bevidst om sine værdier, men så måske også lidt tro mod dem. Ja, man skal selvfølgelig være bevidst om, hvad det man gerne vil have i sin dagligdag, sit liv. Altså sådan for at afklare det. Så man bedst vil sådan noget til at afklare det. Hvis man bare, så flakker man bare rundt i et eller andet. Man skal sige, okay, sådan nogle makrolinjer, ikke? Altså hvad er det man gerne, hvor meget tid vil man nogenlunde bruge på venner, hvor meget vil man nogenlunde bruge på sport, hvorfor er det vigtigt? Altså hvad er vigtigt, hvor meget tid vil man bruge på arbejde? Fordi det er afklaret med, hvordan skal en hverdag balanceres ud, og hvad skal grænserne for de givende ting være? Ja. Og så tror jeg, det er meget sådan med at et eller andet sted, det er jo lidt egoistisk med at sætte sig selv først. Jeg tror virkelig ikke på, at man kan være noget for andre mennesker, hvis man ikke er noget for sig selv først. Så hvis du ikke får trænet og får gjort nogle af de ting, der lader dig op, så er du faktisk ikke, så er du ikke den bedste version, og dermed heller ikke det bedste menneske, du kunne være over for andre. Er det det, du siger? Nej, jeg er ikke den bedste over for mig selv, så. Nej. Altså, jeg tror virkelig på det der med, at jeg vil gerne være noget for andre mennesker. Jeg kan godt lide at hjælpe andre mennesker med det, de laver, og jeg kan godt lide at lade fremragende. Men jeg ved også, jeg kender mig selv godt, at hvis jeg ikke er noget for mig selv, jeg ikke gør de ting, som jeg tror mod mig selv, så kommer jeg ikke til at kunne være i en situation, hvor jeg kan få det hjælpe andre mennesker med det, de laver, eller være til stede for mine venner og min familie, sådan på ordentlig vis. Fordi så er jeg ikke mig selv. Altså, jeg skal være noget for mig selv. Ja. Det er meget vigtigt for mig. Og der kommer vi så også omkring noget centralt, omkring restitution, som jo både som er vigtigt som sportsmand, men i hvert fald også som menneske, eller studerende, eller ved at have et arbejdsliv. Og der er sport jo en stor del af dine ting. Det jeg så tænker på, det er jo, at det er jo aktiviteter, hvor der er meget puls og bevægelse. Har du andre ting, hvor der er sådan lidt mere det bløde eller det stille, som en modvægt eller sådan en yin-yang? Det er sgu ikke. Jo, der er nogle ting, der er nogle ting, ligesom jeg gør for at tage ud. Altså, jeg arbejder, det er jo hurtigt indrømme, jeg arbejder rigtig meget. Både i skolearbejde sammen og både træning og sådan noget, ikke? Altså. Men nogle af de ting, ligesom, altså, det er ligesom bare det der med, når jeg prøver virkelig, når jeg er sammen med andre mennesker, med venner eller familie, så prøver jeg virkelig at være til stede. Altså, at nyde det, eller hvis jeg har en halv time til over, så i stedet for at cykle hjem på arbejde, så i stedet for at cykle, så gå langs søerne, eller bare nogle gange bare have ro. Altså, der behøver ikke at ske så meget. Bare nyde et øjeblik, eller... Ja. Så det er også det der nærvær igen, ikke? Og stillhed. Det har jeg også en tendens til, det der med nogle gange, når jeg arbejder, og sådan noget. Sindssygt fordyber mig ned i det, og sådan... tænke, okay, så skal jeg nå det, skal jeg også nå det næste på dagen, og lave en plan for, at jeg skal nå på dagen, eller nå på en uge, eller sådan noget, ikke? Altså, så tror jeg, den der med koble fra, så bare til stede nu, så lader man tænke så meget over, hvad man skal bagefter, alle de planer, man har, og alle de ting, man skal nå, men altså bare sådan, hvis man er dedikeret med det, man laver, og man sådan makromæssigt har allokeret en rigtig tid til det, så er det også vigtigt at være der til stede, når man giver sig selv fri. Ja. Altså, virkelig. Det tror jeg var noget, der kan give koldt på, da jeg svømmede i nogle perioder. Den der evne med, at jeg havde svært ved at koble af, fordi jeg tror, hvis jeg koblede af, så ville jeg miste
så vil jeg miste, sådan, hvad kan man sige, Momentum. min edge, jeg vil miste træning, jeg vil miste fokus, jeg vil, altså, Ja. det var sådan noget, det var faktisk noget, det var meget udfordrende for mig, at jeg skulle stoppe med at svømme. Det var faktisk det der med, okay, hvis jeg stopper med at svømme, hvor jeg har den dedikation, og jeg har evnen til at virkelig benhårdt prioritere, hvad jeg gerne vil. Den frygtede jeg lidt at miste, fordi det var en meget stor del af mig, men det var også den der, ville jeg så miste min evne til at være god i skolen, eller ville jeg så bare blive ikke flatten og ikke lave noget, eller ville jeg bare være, altså, det følte jeg ud af, det var sådan set ikke, det skete jo ikke, fordi jeg stoppede med svømme, det var bare en indgroet del af mig personligt, eller noget her. Altså, det var ligesom noget, jeg frygtede, det sådan forsvinde, hvis man stoppede med at lave eller svømme. Ja. Det handler sådan set om, at man bare skal få det bedste ud af selv, det er sådan set det der med at sætte sig ned. Det svære spørgsmål er altid, hvad er det, jeg gerne vil? Altså, hvad er det, jeg gerne vil bruge min tid på? Hvad er det, hvor vil jeg gerne hen? Det er jo fundamentalt det sværeste. Det der er pissenemt at lave en plan for, hvordan man når derhen faktisk. Altså, det er virkelig ikke så svært. Det kræver sjældent, selvfølgelig kræver det, at man tænker over sådan noget, men det er faktisk ikke det svære spørgsmål. Svært er at finde ud af, hvor man vil hen. Og så ligger det i eksekveringsprocessen i at være konsekvent og vedholdende nok. Ja. Det der med at lave en plan for, hvordan man når givet sted hen, altså det er ikke så svært. Jon, hvis vi samler alle de her tråde, vi har løbet ud af, og sådan nogle ting, så samler vi det jo til et ord, der hedder bevidsthed. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for, fordi jeg synes, at vi kan nå mange ting med bevidsthed. Jeg synes, at jeg når mange ting med de mennesker, jeg møder, eller rådgiver netop igennem bevidsthed og også viden. Så det kunne næsten ikke blive smukkere og slutte af med det ord. Noget af det, jeg har taget med mig herfra, Jon, i dag, det er i hvert fald de der makroplaner. Altså det der med, jamen jeg vil løbe 3 gange om ugen, og så er det ikke til diskussion. Altså der blev jeg der ramt i forhold til det at have eget firma, 3 børn og også en vild uge, ikke? Men hvis jeg vil løbe 3 gange om ugen, jamen så bliver jeg så nødt til at prioritere det, altså. Ja. Og det vil jeg i hvert fald blandt andet tage med herfra i dag. Det var sådan en skæg ting, som jeg sådan er kommet på, sådan, selv nu her, hvor jeg arbejder med McKinsey, hvor der sådan er meget, der arbejder folk virkelig meget, ikke? Altså, og den der med, folk siger, at man har ikke tid til sport, man har ikke tid til det, men det er sådan lidt, altså, alle mennesker kan finde tid til at løbe 3 gange en halv time om ugen. Altså, det er der ikke nogen, der fortæller mig, det ikke kan lade sig gøre. Altså, i min... Altså, Jon, der er i hvert fald nok nogen, der måske skriver på min Facebook væg, eller vores sparringsside, at så skal han lige prøve at have 3 børn. Men altså, jeg er enig med dig i, at rigtig meget kan jo prioriteres og planlægges. Ja, altså det kan det virkelig. Altså det er som jeg skal, altså det er jo sådan en planning, og så prioritere hvad det er vigtigt. Altså det er jo sådan en ting som, altså må man bare skal finde. Jeg ser bare ikke fjernsyn i hverdagen. Altså min verden, så er det fint nok. Altså men selvfølgelig er jeg godt klar over, at folk er forskellige. Folk har forskellige hverdage, og måske ikke alt det betyder bare måske ikke så meget for folk, som er i god form. Eller, altså det er jo også. Det er jo reelt. Nej, det er jo det, man måske også nogle gange skal nå til en erkendelse af, hvor vigtigt er det her egentlig for mig, eller er det et selvbillede, jeg har? Det er super vigtigt. Altså det der med afklaring med sig selv, hvor vigtigt er det. Fordi hvis det er vigtigt nok, og man så man bare sætte sig ned og sige, nu gør jeg det bare. Ja. Det kan man, altså, så må man bare fjerne noget, der er mindre vigtigt. Ja. Jo, det har været en fornøjelse at høre dine tanker, dine erfaringer og dine gode råd. Jeg er ikke i tvivl om, at du i hvert fald vil nå nogle af de mål. Jeg håber også, at dem der lyttede med nu her, også vil bruge nogle af dine gode værktøjer. Du skal have 1000 tak, fordi du vil dele det her med os. Og held og lykke i fremtiden. Ja, tak. Velkommen. Det er godt. Tak skal du have, Jon.